Så hvor meget cardio skal du lave for vægttab? I dag vil jeg godt tale om det her emne, fordi øhm, der er rigtig mange, der håndterer det helt forkert. Det er samtidig snart sommer. Forhåbentlig. Det pisser ned lige nu, men jeg håber, at det er snart det bliver sommer. Så det, det passer jo skide godt ind. Det vi skal tale om, det er jo cardio, og det er også det, vi kalder konditionstræning på dansk. Altså, scenariet er, du vil gerne tabe noget fedt, du vil gerne være sommerklar, du vil gerne til 6 ud i alt det her. Det første trin, mange gør, det er det øge deres cardio for at forbrænde lidt mere. De går måske fra 0 minutter om ugen til flere timer om ugen. Selve tanken bag det her er, vil du være, jo mere cardio jeg laver, jo flere kalorier forbrænder jeg. Flere kalorier forbrænder, jo hurtigere bliver jeg slank. Og ideen her, altså på papiret, der giver den her tankegang meget mening. Det er bare ikke altid helt korrekt. Så i dag skal vi tale om fire ting, du skal overveje, når du vil planlægge, hvor meget cardio du vil lave i din, i din vægttabsplan. Det første du skal overveje, det er det allervigtigste aller punkt. Min kost. Som man siger, you cannot outtrain a shitty diet. Altså du kan ikke træne dig ud af en dårlig kost. Er din kost ustruktureret? Spiser du for mange kalorier, så vil ingen mængde cardio kunne opveje det her. Du kan snilt nemt indtage 1000 kalorier eller mere på 10 minutter. Spis en pizza, men det kræver flere timers træning at forbrænde igen din kost, og jeg har sagt det så mange gange, men din kost har en lang, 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 lang større rolle i dit vægttab. er ja, en ekstra faktor, du skal forbeholde for. Træning gør dig sulten. Lad os sige, at du begynder at lave 5 timers cardio om ugen. Det er jo skide godt. Men at din krop så korrigerer ved, at du så samtidig spiser mere, så giver det jo ingen mening overhovedet. Altså du risikerer rent faktisk at tage på. Struktur på din kost er absolut nødvendigt. Ellers så bliver du lidt som et, øh, kalder man det, jeg ved ikke om det er et dansk udtryk, men som et hamster i et hamsterhjul. Du har med løbe rundt igen og, igen, og igen, og igen, og du når ingen vegne. Du skal være kalorierne for at tabe dig, og så skal du spise rigeligt med protein, fordi det går ind og beskytter din muskelmasse. Den næste faktor, du skal forbeholde for, det er, hvor aktiv er jeg nu? Har du stillet arbejde? Eller sidder du bare meget ned? Så er det måske være en god idé at tilføje lidt cardio, for ligesom at få brugt lidt mere energi. Modsat, er du på benene hele dagen, er du sygeplejersk, håndværker, alt det her, så kan det godt være at det ikke giver, mere, giver mening for dig at smide mere aktivitet oveni. Folk undervurderer virkelig, virkelig, virkelig den her kæmpe rolle type arbejde du har. Har. Altså studiet viser det, men lad os prøve i stedet at se på, øh, på et eksempel. Lige nu har jeg øh, jeg har to klienter, øh, der bestårer forløbet. De vejede, de vejede cirka det samme. Den ene hun er sygeplejerske, og den anden er arbejder på kontor. Sygeplejersken spiser 2300 kalorier. Kontorpigen spiser 1800 kalorier. De taber sig lige hurtigt. Altså det er sådan altså 500 kalorier forskel. Bare fordi den ene er aktiv på arbejde, og den anden er stillestand på arbejde. Stor forskel. Og her er igen en ekstra faktor til forbehold for. Ofte når du træner mere, når du øger din træning, når du øger din cardio, så ser man også sådan et ubevidst fald i, din, i det, vi kalder din need. Et ubevidst fald i alt andet aktivitet. i pludselig så tiltrækker sofaen lidt mere. Du sidder mere ned og alt det her. Og det fører mig til næste punkt. Punkt 3. Hvad er effekten af cardio på mit energiniveau og på min sult? Det går lidt i spændende med de to andre punkter, vi har talt om. Der er en her en kæmpe individuel forskel, altså forskel fra person til person, men det afhænger også af typen, typen og varigheden af den her cardio. Altså mig for eksempel, hvis jeg laver hit, altså høj intensitetsintervaller, eller løber ved sådan en relativt høj intensitet, så er jeg absolut overhovedet ikke sulten bagefter. Men laver jeg lav intensitets cardio, så jeg ved at jeg dø er sult. Jeg kan heller ikke lave andet ting på mad, imens jeg laver det her. Så igen, varigheden og intensiteten spiller en kæmpe rolle. Man ser det også ofte med folk, der lige starter med styrketræning. Hvis de starter med styrketræning, og ikke har en eller anden form for struktur på kosten, og bare spiser efter appetit, så vil du højst sandsynligt også tage på. Og tage forkert på. Det fjerde punkt. Det fjerde punkt er. Øh, restitution. Så påvirker den her mængde træning min restitution. Og det her det passer meget godt. Det passer ikke så godt ind til den generelle befolkning. Men nærmere til de her personer, der øh, i forvejen træner rigtig meget. Så du får en styrketræner 5-6 plus gange om ugen. Over i kalorieunderskud, og selvfølgelig træner hårdt. Det er også ret vigtigt. Så er du allerede på grænsen til, at din krop måske har et restitutionsproblem. Hvis du så lige pludselig en masse cardio oveni, så risikerer du altså, at det her det går virkelig ud over din restitution. Det går sidste ende ud over din styrketræning, det går ud over, hvis der måske en muskelmasse. Der er skadesrisiko alt det her. Yes. Afsluttende vil jeg lige komme med en konklusion. Altså det er betydeligt nemmere at spise 200-300 kalorier mindre om dagen, end at forbrænde den. Vi har en travl hverdag, du gider ikke bruge ekstra tid i fitness, det går ud over din styrketræning, du mister værdifuld tid, du kan bruge på vigtige ting, du kan bruge på familien eller bruge på andet Man står på den her fucking uh, stærmaster. Det er nemmere at spise mindre. To principper, der er altid relevante at kigge på. Det ene det er, at få så meget ud af så lidt som muligt. Det passer skide godt ind her. Det næste princip, det er at ændre kun på én ting ad gangen. Først så går du ind og skærer Bum bum. når det holder op med at virke, du ikke taber det mere, så kan du smide en lille smule cardio ind. Du skærer ikke i dine kalorier og smider cardio ind, og smider fatbønder ind, og faster, og pisser lort. Gør én ting ad gangen. Kalorierne skudt, du, du taber dig, du taber dig ikke længere, du smider en lille bitte smule cardio ind. Hvad vil vi sige, to-tre sessioner om, om ugen af 15-30 minutters vejhed, powerwalk, crossmaskine, alt det her. Det er lav intensitet, det er nemt at gå til, og det påvirker ikke din restitution. Modsat hvis du foretrækker at få sød på panden og pulsen i vejret, så tilføjer noget hit. Tilføjer noget intervaller 1-2 gange i ugen, 10-15 minutters vejhed. Du vejer dig, stiller op på vægten om morgenen på tom mave, du tager centimeter mål og måler dine talje og måler din hofte. du bruger du med den her nye mængde cardio, du bruger en uge, og den er uge om, du gør det samme, du vejer, du måler, har du tabt dig, så ændrer du ikke noget, så fortsætter du at gøre det samme næste uge. Har du ikke tabt dig, eller kun tabt dig 200 gram, så tilføjer du måske 5 minutter cardio mere til hver session, eller du skærer 100 kalorier fra din kost og gentager Altid få så meget ud af så lidt som muligt, og altid kun ændre én ting ad gangen. That's it. Kan I hygge jer? Hej.